Velkommen til Skovmik. Jeg vil lige vise jer den største vogn fra BMF, som er denne 17 T2 Pro skovvogn med en lasteevne op til 17 tons. I det her tilfælde er den monteret med en 7,5 meter kran med højtryk, altså en HP'er, det vil sige, at den kan gå op til 225 bar, hvilket forøger lasteevnen på kranen med 80 kg, så den når op på 830 kg ved fuldt udskud. Kranen er monteret med en 0,27 grab, som har et vingefang på 156 cm. Kranen er også monteret med trådløs fjernbetjening, som er styret via den her pult. Selve vognen har selvfølgelig drejbare træk, som er standard. Derudover har den flop-down støttefødder og en hjulmontering på 600 mm og 22,5 tommer felt. Der er bremser på en aksel, og vi har utrækkelige kæmpstokke, som her i yderposition, og en utrækkelig bagende, som dog her er skubbet helt ind. Bagpå har vi LED-lys i de her gummiflapper. Det var det, jeg ville vise. Tak for nu.